Hej, og velkommen til Unisport Web TV. Mit navn er Jakob, og i dag der skal vi kigge på vores vigtigste våben på en fodboldbane. Du har ret, det er nemlig vores fodboldstøvler. Der er sikkert flere end mig, der kender det, at man kommer hjem fra træningen tirsdag eller onsdag aften, og så bare tænker, hey, nu skal jeg derind og se Champions League. Så lader man tasken stå, som jeg har gjort her, og så glemmer man alt om den indtil næste træning. Hvis man har været ude og spille i beskidt eller vådt vejr, så ligger støvlerne altså ned i den her. De får ikke noget luft, og de tørrer ikke. Og det tærer ret meget på støvlerne. Og det mindsker deres holdbarhed drastisk. Det er ikke så godt. Så derfor vil jeg i dag komme med nogle råd til, hvordan du derude kan sørge for, at dine støvler bliver plejet med, renset bedre og holder længere. For nu at rigtig simulere, at de her støvler de er godt og grundigt beskidte, så var jeg egentlig gået ud og lege lidt i noget mudder. Men fordi det er så koldt for tiden, jamen så var der ikke rigtig noget mudder at finde. Derfor der har jeg taget en nødløsning. Jeg har taget noget jord med ind udefra og lidt vand, og derfor så pløjer vi dem lige lidt til en gang her, så man rent faktisk kan se, at de er beskidte. Sådan der. Så er der kommet lidt snavs og snask på støvlerne. Når nu man skal til at rense dem, så er det vigtigt, at man har sine remedier i orden. Og derfor er det altid godt at have de rigtige værktøjer ved hånden. Til formålet, der har jeg en fin lille neglebørste. Jeg har mit meget eksklusive børstesæt fra militæret. Og jeg har min gode ven, en klud. Nu kan man ikke bare bruge alle slags børster på alle slags støvler. Og når man skal rense sin læderstøvle, så er det vigtigt, at man har en utrolig blød børste, som er meget nænsom ved læderet. Til underdelen af støvlen, hvis der sidder meget snask under støvlen, så er det en god idé at have en børste med ret hårde hår. For eksempel en neglebørste eller bare en børste af kunstige tekstiler. Det er en god idé at have en våd klud, så man kan tørre de sidste efterladenskaber af med. Jeg vil nu prøve at vise, hvordan man kort får vasket noget snavs i sin støvle på en rigtig god måde. Man tager først sin balje, og hælder man lidt vand i. Så tager man fat i en god blød børste her, med bløde naturhår helst at foretrække. Og så fugter man den lidt, og så er det ellers bare at få børstet det værste snavs af. Husk at fugte børsten jævnligt, så du hele tiden har noget vand at arbejde med, så fungerer det klart bedst. Faktisk så er det ret vigtigt, at man får renset sine støvler. Jeg havde et par fodboldstøvler engang, som jeg fejlagtigt bare lod ligge i tasken, som jeg aldrig rensede. Og det gik så galt, at læderet til sidst fandt op, og så krakkede læderet det bare. Og jeg tænkte, det kan ikke være rigtigt, så jeg gik ned og forsøgte at se, om jeg kunne få dem byttet. Men fordi jeg havde plejet dem så dårligt, så ville butikken ikke have taget dem retur. Så det er en rigtig god idé at lige få behandlet sine støvler ordentligt. Når du har gjort det, så tager du din klud og tørrer det værste snavs væk. På nogle af de lidt mere tricky steder her omkring syningerne, hvor den bløde børste ikke kan komme hen, der er sådan en neglebørste her, den er rigtig god. For der kan man komme helt ind i de små beskidte steder. Og få al skidten, der har sat sig rigtig godt fast. Af. Når så støvlen er færdig, så er det vigtigt, at man får tørret alt det overskydende snavs væk med sin klud. Det er fint at bruge en masse vand, fordi støvlen skal over og tørre senere, så det gør ikke noget. Det vigtigste er som sagt at få alt snavset af. Når det kommer til mikrofiberstøvlen,
så betyder valg af børste ikke så meget igen. Man kan både have en børste med lidt hårdere kunstige hår, og du kan også have en med bløde hår. Det betyder ikke så meget. Det vigtige er igen at have sin neglebørste, så man igen her kan komme ind omkring de små steder, hvor snavset har sat sig. Jeg prøver at vise det her engang. Her kan man se, at meget af snavset, det kommer af, når jeg bruger den her børste. Men de ting, der har sat sig ind i rillerne her, det sidder stadig fast. Og det bruger jeg neglebørsten til. Sådan der. Så kom det væk. Igen, når man har gjort det, så fordi det er en mikrofiberstøvel, så glider snavset bedre af overfladen, end hvis det leder. Så der er det bare at tage sin klud, og så kommer snavset utrolig lidt af overfladen. Så ser den også relativt pæn og ren ud igen. Nu er støvlerne blevet renset, og nu skal de over og stå og tørre lidt. Men man skal ikke bare umiddelbart sætte dem over og stå for sig selv. Nogen vil sige, jamen, de skal jo tørre hurtigt, så hvorfor ikke sætte dem over i nærheden af en radiator? Nej, for guds skyld nej, lad være med det. Hvis man sætter især læderstøvler over ved en radiator, så den kunstige varme, den tørrer læderet, indtørrer læderet. Og på den måde, så bliver det meget hurtigt hårdt og stift, og kan lettere simpelthen krakelere. Det ødelægger støvlen, og det er rigtig ærgerligt. I stedet for, så det du gør, det er, at du tager og putter en avis ned i støvlen. Det suger vandet, og så samtidig så sørger det for, at støvlen holder den form, den har. Den mister ikke nogen pasform, og så skal du ikke til at spille den til en gang til. Nu har jeg, som de fleste sikkert kan se, lavet et temmelig stort svineri her. Og for ligesom at tage programmet videre, så rydder jeg altså lige op en gang. Sådan der, så har vi lidt plads at arbejde på igen. Når nu man har fået tørret sine støvler, så er det også vigtigt at huske på, at det er altså ikke noget, man skal bare gøre en enkelt gang, en gang imellem det her. Det er vigtigt, at man gør det hver gang, man har brugt sine støvler. På længere sigt, der er det også ret vigtigt, at man plejer dem. En læderstøvle. Den er jo lavet af naturligt materiale, og derfor så bliver det her materiale på et eller andet tidspunkt udtørret. Det skal have noget fedt, og intet er bedre til formålet end læderbalsam. Jeg bruger håndpersonligt det fra Select. Jeg synes, det fungerer rigtig godt. Det er let at arbejde med, og det trænger særdeles hurtigt ind i materialet. Det du gør, når du påfører det, det er, at du ganske enkelt... Den vil ligge op. Ganske enkelt tager en... Børste her. Og så smører du sådan set bare læderfedtet ud på støvlen. Sådan der. Og hvis du er i tvivl om, hvor meget det skal have, så giv det hellere lige lidt mere, end du forventer, end lidt mindre. Læder tager ikke skade af det. Sådan der. Så ser de rigtig dejligt glinsende ud igen. Når det her er på, det er ikke bare noget, du sætter på, og så 10 minutter efter tørrer af igen. Nej, det mest optimale er, hvis læderfedtet står i omkring 24 timer, før du piller det af igen. Har du travlt og skal bruge støvlerne, jamen så giv det så lang tid som overhovedet muligt. Og når du så skal bruge dem, jamen, så kan du tage en klud, og så tørre det resterende læderfedt, der ikke er trukket ind i støvlerne endnu. Det kan du bare tørre af. Sådan der. Så er overfladen trods alt blevet lidt blød og smidig, og det er bedre end ingenting, kan man sige. En anden ting, der er vigtigt
holde sig for øje her i de kolde forårsmåneder, det er, hvilke typer støvler du spiller med på hvad. De fleste af os vil garanteret hellere spille med sådan en her. Sådan en rigtig lækker topstøvle med firm ground knopper. Men der er mange af os spiller på kunstgræs eller grusbaner her i forårssæsonen, så er en støvle som den her, en turfstøvle med plastikknopper nedenunder, temmelig meget bedre. Og rent faktisk så ødelægger du den her utrolig meget ved at spille på kunstgræs. Ydermere, så når, hvis du har spillet med kunstgræs, på kunstgræs med de her støvler og ødelægger dem, så bortfalder din returret, og du kan ikke få de mange penge, du har betalt for din støvle, tilbage. Det er rigtig ærgerligt. Jeg kan virkelig anbefale sådan et par. Du smadrer ikke dine fødder, og de holder bare meget bedre, da de er lavet til spil på grus og kunstgræs. Det her, det var et kort indblik i, hvordan du allerbedst plejer dine støvler. Husk især at tage støvlerne op, det er virkelig vigtigt. Husk at få dem renset godt, og så husk, at du aldrig nogensinde må stille dine våde støvler via tæt på en direkte varmekilde, som for eksempel en radiator. Udover det, så husk, at læderstøvler, de er rigtig, rigtig glade for at få læderfedt. Og så husk, at vælg den rigtige type knopper, afhængig af, hvilken bane du spiller på her i forårssæsonen. Hvis du har nogle spørgsmål om, hvad du skal gøre i konkrete situationer, så må du endelig skrive. Jeg skal nok være der og komme med råd og vejledning, hvis du har nogle problemer. Tak for i dag. Vi ses næste gang. Ha' det godt så længe. Jeg bliver så pisse sur i morgen, mand.